En rigtig fin øvelse til at få aktiveret vores skuldre noget mere, når vi potter, det er ved igennem en gripøvelse. Vi ses rigtig ofte, mange golfspillere, de bruger deres håndled eller deres arm mere, end de bruger deres skuldre, når de potter. Det vi gør, det er, at vi går ind, så laver vi lidt om på grippet, så vi tager de to lange fingre. Dem placerer vi ned langs siden af grippet. Det kommer til at se sådan her ud. Så sætter vi potter ned til bolden. Husk at spænde lidt op i kornen. Og så prøver vi at slå pottet. Hvis ikke man rammer hullet, eller rammer på ydersiden af potteren, så har man altså ikke fået brugt skuldrene nok i pottet. Vi laver øvelsen på gangen, går tilbage og tager vores normale grip, og så prøver vi at slå et normalt pot.